Hej, kom indenfor. Jeg besluttede mig for at lave en blog, fordi jeg rejser så meget som model, så det er sjovt at se hele det liv bagom. Man ser jo typisk bare billederne i blade, men bagom er det noget andet, og der er både den overfladiske miljø, men der er også det meget jordnære, og når jeg rejser, jamen, så rejser jeg tit måske 10 dage til Cape Town og arbejder med det samme hold og bor i et kæmpe hus i Cape Town med fotografens familie, og du ved, det på en eller anden måde også er meget jordnært, og man møder bare mange fede mennesker, og det er sjovt for folk at se det, vil jeg tro. Men når jeg så rejser så meget, så er jeg på mange markedspladser, og jeg har nogle venner forskellige steder i New York, og sådan, som har nogle ret fede vintage-butikker. Så jeg har fundet, for eksempel fandt jeg engang denne her gamle escartekjole på et loppemarked på Ibiza, som jeg synes også var meget sjov. Og denne her gamle kåbe fra New York, som også er meget fed. Så fandt jeg engang denne her i en vintage butik til 10 kroner i Cape Town. For mig så ligger jeg jo bare mest ting frem, jeg synes er fede. Det kan være en tv-reklame på 80'erne, det kunne være en musikvideo fra 70'erne, det kunne være noget kunst, det kunne være, at jeg er nede og spise på en eller anden fed restaurant, som er mega fed, som jeg gerne vil vise folk, som de har lyst til at tage ned på. Det, som inspirerer mig rigtig meget til min stil, det er at kigge på gamle pladecover. Blandt andet så har vi sådan en som Beatles og deres stil, som jeg godt lide at gå tilbage i tiden og se, hvordan de var klædt dengang og få noget inspiration til min egen stil. Man kan se her. Jeg kan godt lide dengang, det var som om man gjorde lidt mere ud af sine pladecovers. For eksempel den her Wilson Phillips fra 90'erne er simpelthen så grineren, altså med den her hat, og jeg synes, det er så virkelig det er sjovt at så kigge på sådan nogle her ting. Patti Smith, Roses, super fed stil også. Jeg kan godt lide at gå tilbage og kigge på, hvad der har været fremme i 60'erne, 70'erne, 80'erne, til det ind over, sådan som vores mode er i dag, og den måde, vi lever på i dag. Og jeg synes for eksempel, at mine forældre havde en ret fed livsstil og altid inspireret mig utrolig meget om deres musiksmag og deres flippermiljø. Min far, der lavede læderarmbånd og læderbælter til alle drengene, og min mor, der lavede en hjemmelavet lighter på en cykel, hvor hun satte svovl på hjulene, og så kunne man køre den rundt, og så kunne man tænde en cigaret på den måde. Altså, du ved, de var sgu lidt flippede, mine forældre, og det har altid inspireret mig meget at gå igennem gamle billedalbum og se, hvordan deres liv var. Jeg blogger mest, fordi jeg egentlig gerne vil. Jeg synes, jeg er ret heldig og meget privilegeret liv, og jeg vil egentlig gerne dele det med andre. Med mine rejser og de ting, jeg møder på min vej, som inspirerer mig til den stil, jeg har i dag og min dagligdag.